Lydinge Ågård vinder specialprisen 2024. På Sydfyn er en smuk perle af et bindingsværkshus blevet hjem for en ung familie, som gennem flere år i samarbejde med erfarne kræfter har renoveret bygningen med en ambition om at maksimere bæredygtighed. Et ønske om at bruge sunde biogene materialer blev til en udviklingsrejse for det unge par. Før renoveringen trængte bygningen til en kærlig hånd, og den var ikke indrettet til dagliglivet for en nutidig ung familie. Men bindingsværkshuset besad en masse æstetiske kvaliteter og emmede af sydfynsk romantik. Nomineringsudvalget har valgt at tildele Lydinge Ågård specialprisen, fordi det her sted er et fantastisk eksempel på, hvordan man rent faktisk kan bo med sit hus, og hvordan renovering bliver en måde at leve på, mere end det bliver et tidsfastsat projekt, som man skal skynde sig at have overstået. Vi har bygget før i et hus, vi havde før i Køge, hvor alle materialerne var fuldstændig standardiseret. Det var dampspærre, det var mineraluld, det var materialer, der blev så tætte, at det nærmest bliver som at bo i en plastikpose. Hele tanken med det her hus, det er, at hvis det på et tidspunkt skal nedbrydes, så kan vi i princippet lægge alle enkeltdelene ud i haven, og så inden for ganske få år, så vil det hele formulde og efterlade ingen spor. Da jeg kom herned, så snakkede vi om leren, og så kunne jeg se på dem, at de blev meget hurtigt tændt på, at ler, det var deres produkt her. Og så pudsede vi en væg sammen, og så viste jeg dem, hvordan de skulle gøre. Og jeg havde materialerne med. Det er meget, meget simple materialer. Så kunne jeg se, at Berit, hun fik hurtigt fat i, hvordan det skulle gøres, og så pudsede de faktisk selv videre. Ler er egentlig et rigtig godt produkt for en selvbygger, fordi det skal ikke laves inden for 20 minutter, og man kan lave det om, hvis det kikser. Bjælker, gulvbrædder, glas og inventar er ikke noget, som man skifter ud og køber nyt. Når man har materialer til overs, så laver man det om til nye ting. Man bygger et skab ud af nogle gamle gulvbrædder. Man tager det køkken, som var kommet i 70'erne, og bygger om på det, maler det, tilfører noget nyt, og så har man egentlig et fint køkken. Jeg bygger ovnene i ler, og har været rigtig glad for det, fordi at leren, den har den der evne med, at den kan håndtere varmen, og den kan håndtere fugten. Den kan godt optage fugt, men den kan også afgive det. Og den kan også optage varme, og den kan også afgive det. Så da vi flyttede herind, der var grundideen med, at sådan et hus, jeg altid har haft ildsteder centralt i rummene, hvor man kunne holde varmen, den tænkte vi, den kan vi føre videre. Endelig får vi en lejlighed til at få bygget en masseovn. Og den fyrer vi jo op i, i de kolde perioder fyrer vi op i den en gang om dagen, nogle gange mindre. Og så har den jo det her fantastiske bagekammer, hvor vi kan bage brød, og vi kan udnytte restvarmen til at tørre tomater, eller æbler, eller frugt, eller hvad nu man har lyst til. Så vi bruger den virkelig aktivt. Den er en stor del af vores hverdag her. Berit og Niels, de har arbejdet på det her hus i 5 år. Men de har faktisk allerede opnået en stor viden, som de gerne deler på deres Instagram-profil. Nomineringsudvalget håber jo også med den her tildeling af specialprisen, at vi inspirerer rigtig mange andre til måske at tage valget om at købe en 100 år gammel bygning og renovere på.